Socialrealismen er en retning inden for dansk litteratur, som overordnet strækker sig over 1930'erne. Dog ses der allerede i 1900-tallet tegn på socialrealismen. Socialrealismen var en tid, hvor man satte arbejder og underklassen og problemerne, der fulgte med i fokus. Socialrealismen fremstiller ikke virkeligheden, som den er, men som den kunne se ud. Dog forsøger socialrealisterne at fremstille virkeligheden på en måde, så vi umiddelbart kan kende den. Socialrealismen er særligt optaget af de samfundsmæssige forhold. Det er især de socialt udsatte, der bliver sat i spotlight. Altså de svageste i samfundet, de fattige udstødte og de syge og gamle. Deres problemer blev taget op, drejet og vendt. Man ville gerne have ismen til at stå så tæt på virkeligheden som muligt. Derfor gjorde man meget ud af at tage de problemer op, som folk i underklassen nu havde. I denne tid gik underklassen nemlig gennem en hård periode på grund af den økonomiske krise. Da der blev sat meget fokus på underklassen og deres svære stunder, resulterede det ofte i, at folk fik mulighed for problemer. Et godt eksempel på den litterære socialrealisme kan være bogen Ditte Menneskebarn, som er skrevet af Martin Andersen Nexø. Bogen handler om en pige ved navn Ditte. Ditte er et uægte barn og har en mor ved navn Sørine, som ikke vil kendes ved hende. En dag vil Sørine gerne have Ditte tilbage, men det her er altså ikke nemt for Ditte. Hun skal nemlig lave alt i huset. Ting bliver bedre og bedre. Ditte kommer med i et kor på skolen. Pludselig bliver Ditte gravid som 17-årig, men faderen vil altså ikke kendes ved barnet. Derfor flytter Ditte rundt for at tjene penge til hendes barn. Dette er et meget godt eksempel på, hvordan livet som undertrykt er. Først går tingene dårligt, så begynder det at blive bedre og bedre, men til sidst ender det hele med at gå ned og bakke igen. De tre mest kendte forfattere i socialrealismen er Henrik Pontoppidan, Martha Christensen og Martin Andersen Nexø. Henrik er uden tvivl den mest kendte forfatter under socialrealismen her i Danmark. Henrik var den første til at sætte spørgsmålstegn ved romantikkens måde at skrive om underklassen, eller ja, den måde de nærmest ikke skrev om dem overhovedet. Man kan sige, at han på en måde gjorde oprør mod dem, på den måde, at han begyndte hans skriveproces med de fattige og underklassen. Når først Henrik Pontoppidan begyndte at skrive om disse problemer, fulgte mange andre forfattere i hans fodspor. En af disse forfattere var Martha Christensen, der blev født i 1926 og døde i 1995. Martha var en kvinde, og derfor var det en smule usædvanligt, selvom det var i denne tid, hvor kvinderne var på vej frem med deres egen stemme. I 1988 modtog Martha boghandlerens gyldne laurbærpris for sin bog Danse med Regitze. Det var alt for socialrealismen. Fortsæt god. Thank you.